Så går vi lige tur ned gennem haven. Æbletræer til højre og venstre. Sandkasse. Gyngestativ. Og et drivhus her. Italienske anlæg. Og noget blåregn. Her er vi det, vi kalder gamle køkkenhave med et lille væksthus, nabohus, misbænk, hindbær, nogle portaler og en ting, der er et hønsehus. Kan vi lige kigge. Her har vi bærhave med hindbær, solbær, rips, brændenælder, jordbær. Og man kan gå ind til hønsegården her, nede i skoven, der er lidt vildt. Her er lige kigge op til huset. Nu vil vi gå over på marken. Vi kan kigge ind til drivhuset her, når vi går forbi. Vindruer på vej. Tomater. Krydderurtehave. Der er også et hønsehus. Det er så også her, om hønsene har deres egen mark, de kan rende rundt på. Så er der squash og Hokkaido, der kravler ud over det hele her. Lidt majs indimellem. Tomathus. Der er lidt udenfor, der er bundet op. Og indenfor. Og de er på vej. Og så er der et kig ud over vores bede her. Her er gang i anden afgrøde her, det øverste stykke. Der har været ærter, tidligere ærter og salat. Her har jeg høstet løg, så nu er jeg ved at plante senekål ud. Der står pastinakker der bagved. Så er der noget lavkål, spidskål, blomkål. Der er noget broccoli, som skal ordnes, der allerede ved at være kål. Sommerfugle, bønner, stangbønner, blomster. Der er nogle sukkerærter derovre bagved. Og rosenkål og grønkål under net. Der er rødbeder og gulerødder. Også under net. Sene kartofler. Og lidt kartofler til optagning nu her lige om lidt. Jeg tror det er sætter. De sene det er alouette. Selleri, der lige har fået møg, er blevet hyppet. Porre. Og så er der sene gulerødder. Lidt flere græskar Hokkaido nede for neden. Der er porre og gulerødder. Der hvor løgene lige er høstet. Og så er der gang i udplantning af overvintrende kål. Lige smule kartofler nede for neden. Og her bagved mig der havde jeg et rundt blomsterbed, sådan en Søren Ryge-bed med blomster i et par år. I år der har vi i gang med at pløje det ned. Kig på den her vej. Ja.
går vi lige tilbage. Vi får det fra den anden side. Der er sådan en palejsyl sommerfugl her. Blev væk. Ja, det var så bedriften. Der er lige en lille ting mere her. Hvis man går op igennem haven. Kan man tage sådan en lille smuthul. Hvis man så går herind, så har vi, går man til højre, kommer man ind i solhullet, går man til venstre, kommer man ind til det lille gæsteannex. Jeg tror, vi går til højre. Det er vores solnedgangsterrasse. Jeg har lige gang i at lufte nogle skin, og vi har udsigt til vest. Aftensol herovre. Og så kan man lige gå rundt om her. Der skal være så. Der er lige en stol til reparation derinde. Og vores lille gæsteannex. Vi må lige kigge ind. Og vi har jo gjort rent i går. En lille biopejs. Vi går lige en tur rundt om huset her, så kan man se. Vi kan gå op til hønsene, der går op i brændskuret. Også omhaner til slagtning. Af en eller anden grund går de ikke lige ud, men det må de jo se om. Ja. Slut på det.